Hej Amalie. Vi er jo på en lille date her på en hyggelig café i Aalborg. Og jeg er jo super stolt og glad for, at vi sidder her i dag, fordi at det brand, du repræsenterer, det er jo et brand, som jeg og mange andre danskere, for den sags skyld, også har kendt til i mange år. Og for mig står det som virkelig effektiv hudpleje, og jeg har også en lille historie, jeg kan underholde med lidt senere, men det er i hvert fald et brand, som der står for effektiv hudpleje, som virker. Men Amalie, hvor er du kommer fra? Jamen, jeg kommer fra Beauty Pacific, Ja. det danske hudplejebrand. Ja, netop. Og er det et brand, som har en lang historie faktisk? Ja, altså vi blev jo grundlagt i 97, Ja. så der er alligevel lidt historie bag, det er kan der man sige. bestemt. Ja, netop. Men hvad var det, der ligesom gjorde, at Beauty Pacific blev sådan landskendt og verdenskendt, som det jo faktisk også er? Ja. For cirka 10 år siden, så var der en dansk hudlæge, Uffe Gede, som gik til dagspressen og fortalte om hans arbejde med vores A-vitaminprodukter i hans klinik. Nå, okay. Og da det så kom i dagspressen, så stod folk i kø ude foran de forhandlere, vi havde dengang. Og folk kørte langvejs fra for at komme hen og købe de produkter hos de forhandlere, vi havde. Jamen, det er jo sådan en rigtig succeshistorie. Det tænker jeg, du ved, uanset om man har en café, eller man sælger dæk, eller man sælger cremer, så det der med at kan skabe den der effekt, at folk står i kø, det må være fuldstændig fantastisk. Det var super fedt, og vi kørte i vores egne biler fra produktionen og op til de forhandlere, vi havde med produkter i hånden, ind, så de bare kunne sælge. Ej, det må også have været en fed følelse. Men Amalie, du er jo født ind i familien faktisk. Det er jeg, ja. Jeg har altid været med fra sidelinjen, da vi startede, og er officielt med de sidste 10 år. Så du har simpelthen været med hele rejsen, kan man sige. Set, altså, Beauty Pacific, du ved, blomstre, og så til det her kæmpe, anerkendte brand, som det er i dag. Hvordan er det nede i maven? Er det en fed følelse, eller er det så sådan lidt, jeg har jo altid været med i det, eller? Jamen, man kan da ikke andet end at være super stolt over det, og nærmest lige meget hvem man møder, så har de hørt om det, og langt de fleste har også prøvet det. Og man er da super stolt over at være en del af den succes. Ja, og det er jo dine forældre, der har startet det op, ikke? Det er det nemlig, ja. Og hvordan var det helt præcist startede? Fordi det er også sådan lidt en sjov vinkel, eller hvad man skal sige, ikke? Ja, altså i 97, der havde Flemming, min far, udviklet den her ultralydsscanner, som kan tage et billede af hudens struktur. Ja, netop. Så efter at have kigget på syg hud sammen med førende dermatologer på verdensplan og lægemiddelvirksomheder, så fik han interessen for rask hud. Ja. Fordi der er stor forskel på rask hud, om den er sund, om den er stærk og modstandsdygtig. Præcis. Og så blev der vakt en interesse for at lave nogle hudplejeprodukter, der rent faktisk kunne gå ind og påvirke den raske hud til at blive sundere og til at blive mere modstandsdygtig. Og så samtidig kunne bevise det med ultralydsscanneren. Præcis. Nå, men det er jo også super interessant, fordi jeg tror, det tit og ofte, altså, som almindelig forbruger, du ved, så kan man føle, og man kan måske mærke, at den føles bedre nu. Men hvis det stadig kan få lov at se et billede, men det kan man kan komme ind altså rundt omkring og møde jer i Matas og magasiner og forskellige steder, og få lavet sådan en ultralydsscanning. Hvad kalder I den? En ultralydsscanning. Ja, sådan. Ja, altså det vi gør, vi har jo et hav af konsulenter ude i butikkerne, som hver eneste dag laver de her konsultationer, hvor vi med ultralydsscanneren tager et ultralydsbillede af din huds struktur. Så kigger vi igennem alle hudens lag og kigger på strukturen og tilstand og hvilke behov huden har. Derigennem kan vi jo så skræddersy et hudplejeprogram, der er helt unikt for dig og din huds tilstand. Okay, det er jo egentlig også, altså hvad skal man sige, og nu spørger jeg også bare sådan mere, du ved, på sådan et billede, er det så også der, fordi selvfølgelig har jeg set måske sådan nogle billeder før i bladet og sådan noget, hvor man kan se, okay, huden, der er en eller anden rynke eller sådan noget. Er det sådan noget, man kan se på de her billeder? Man kan mere gå ind og kigge på kollagen-strukturen derinde. Altså hvor fast huden er? Lige præcis, og vi kan gå ind og kigge på solskader og aldersforandringer. Og det er jo nogle af de værste bavianer mod en hud, som måske er knap så sund, som du siger, ikke? Lige præcis. Og det vi så gør, det er, at så inviterer vi jo så kunden til at komme igen efter 3 måneder. Når de så har brugt produkterne, så tager vi et nyt billede. Så I er rent faktisk sikre på, at det I har, det virker? Vi beviser det hver eneste dag derude med ultralydsscanneren. Hold da op. Ej, okay. Det er rimelig cool. Ja. Men jeg har også, jeg skal selv ind og have taget sådan en test der. Jeg glæder mig helt vildt meget. Det er også sådan lidt, okay, hvordan ser det ud med, hvis jeg så ved, at jeg kan få
noget, som kan simpelthen gå ind og bygge den op igen, så er det jo super interessant. Præcis. Men Amalie, jeg er jo meget interesseret også i din historie. Har du egentlig altid vidst, at du skulle være i familie? Altså, ligger det bare i en, når man vokser op i en familievirksomhed? Jamen både og. I takt med, at jeg blev ældre og hudpleje, og man i øvrigt går mere op i, hvordan man ser ud, så blev det jo mere og mere spændende. Ja. Men jeg havde altid ønsket mig, at jeg skulle kunne noget andet først. Okay, netop. Så jeg har uddannet mig inden for tøj, og jeg synes, det var super spændende. Og så lige pludselig, så synes jeg bare, at hudpleje, det var da vist lidt mere spændende. Netop. Og man er jo sådan lidt, og jeg kan da også se det på mig selv, og nu fylder jeg 39 i morgen, så du ved, at alderen begynder også at komme på, og man kan jo godt se, jo ældre man bliver, jo mere opmærksom bliver man bare på de der forskellige ting, og vil faktisk gerne gøre det der ekstra med at bruge rigtige, altså ordentlige produkter, og bruge de rigtige renser og alle de her ting. Ikke netop for, at jeg siger ikke, at jeg skal leve en 20-årig, men i hvert fald, at man er den bedste udgave af sig selv, hvis man skal sige det på den måde. Men du fortalte mig faktisk også lige, inden vi startede det her med, at du har jo været rundt omkring i hele virksomheden, altså i produktionen, så du ved rent faktisk, hvad var det, du sagde, hvordan det bliver tappet. Og lige præcis. Ja. Jeg har haft rigtig mange stillinger og sommerferiejobs, da jeg var yngre, både i produktionen, ved at tappe og folde æsker, og jeg har været som indkøber, og jeg har stået ude og solgt ude bag disken derude, for ligesom at kunne mærke alle funktionerne. Hvordan er det er i den her virksomhed, og hvordan skal vi gøre det hele bedre? Præcis, men det er vel også, tænker jeg, den bedste måde at komme helt ind under huden på en virksomhed på, og især når det er ens egen, ikke? Altså, være i alle led, og så også især som i det sidste led, som jo netop er ude ved forbrugeren derude, så man netop kan se og høre, hvad er det rent faktisk, de spørger om, og hvad er det, de siger, når de står med vores produkter i hånden. Ja. Og så når de kommer med feedbacken, kommer og siger, at det var den her, du hjælper med. Altså, så bliver man jo stolt helt ind i maven, ikke? Jamen præcis, det kunne jeg godt forestille mig, og jeg kunne især forestille mig med jer, som er så resultatorienteret, at altså, det er jo bare succeshistorie på succeshistorie. Altså, når man siger, okay, fint, så fortsætter man og fortsætter, ikke? Altså, det må virkelig være givende. Ja. Men Amalie, hvis vi skal kigge på nogle af de produkter, fordi nu har du taget noget med i dag, så jeg kan vise til mig, Beauty Guides bruger. Hvad er det for nogle produkter, som er jeres bedst sælgende, som virkelig er nogle, altså grundstenen i jeres sortiment? Ja, altså blandt andet vores Serum Paradox, den her, er virkelig en bestseller. Den er jo personligt helt syg med, at jeg kunne bade i den, Amalie, hvis det skulle være. Ja. Altså, den er jo for det første virkelig lækker, og rigtig drøg i brug. Det er jo en serum, vi har udviklet i samarbejde med Søren Hedegaard, som jo er make-up-artist og ved, hvordan man bruger serum. Anerkendt, netop. Og den er jo særlig effektiv på baggrund af 2 aktive ingredienser, blandt andet skvalan, som jo allerede findes i huden, og som jo transporteres ned godt og dybt i forvejen. Ja. Og så er det chilensk grapeseed ekstrakt, som er rig på procyanidin og resveratrol. Så det er altså en vaskeægte anti-age cocktail, den er. Samtidig med, at den bare er super lækker og drøg i brug. Altså. Ja, det må man sige. Ja, fordi altså, den er nemlig drøg i brug, men jeg elsker virkelig at smøre den på. Men jeg kan godt mærke, okay Anna, det var måske lige det var nok, ikke? Men det er bare simpelthen, den er så skøn, og hun bliver så silkeagtig af den. Ja. Og som I også, altså det skriver I også på produkterne, men make-up'en bliver så fin. Til perfektion. Ja, og det er jo også derfor, Søren Hedegaard, han bruger den. Ja, okay, og han anbefaler, at man lige blander den op med sin foundation, inden man lægger den på. Ja, netop. Men altså, lige netop den her varm anbefaling. Altså, jeg er vild med det her produkt. Nå, hvad har du ellers med? Jeg er jo spændt. Så har jeg taget vores Superfood Skin Enforcement natcreme med, som også bare er en super lækker natcreme og rigtig drøg i brug også. Ja. Og så er den jo den er udviklet specielt til den lidt yngre hud. Ja. De første fedtelinjer og mimiske linjer kan den gå ind og forebygge. Og hvornår er det, altså du siger nu, altså til den lidt yngre hud, er det plus 25? Er det, man skal begynde at tænke på det? Når man synes. Ja, jamen du har fuldstændig ret. Det er svært at sætte en alder på, men når man synes, man begynder at kan ane nogle mimiske linjer, så er det der, man skal begynde at sætte ind. Skal kigge på det? Ja, okay. Og det er jo super vigtigt, at man vælger en aktiv natcreme til at reparere og arbejde på huden om natten, hvor vi selv sover. Og der er den der altså rigtig effektiv. Ja, okay. Gud, jeg kan også mærke her. Altså. Men den er lækker og drøg. Ja, det er den. Men det er faktisk også noget, når jeg læser jeres anmeldelser af produkterne, også på My Beauty Guide-appen, det er, folk skriver netop, at
de er drøje i brug. Og det synes jeg jo egentlig også er ret vigtigt, altså, for man har også prøvet produkter, du ved, så står man, altså så har man brugt sådan en fin lille krukke på 0,5, ikke? Altså, der er til lang tid i jeres produkter. Det er der nemlig. Er det noget, I tænker over, når I udvikler dem? Ja. Altså vi skal jo helst have, at kunderne bliver glade, og det gør de jo ikke, hvis de efter 14 dage føler, at de har brugt det hele. Nej. Så det er vigtigt, at produkterne føles lækre, og at de virker, og at de holder det, de lover. Som sagt, det er jo også det, der er så fantastisk ved appens brugere, ikke? Altså, de er hudløst ærlige derinde. Ja. Der bliver ikke pakket noget ind, og du ved, at det er gerne en lang uddybende anmeldelse af produkterne, som man som en anden bruger derinde virkelig bliver guidet igennem almindelige forbrugere, kan man sige, ikke? Det synes jeg er ret betryggende at læse. Hvad med det sidste produkt, Amalie? Den sidste her, det er vores One Step Micellevand. Ja. Den er jeg jo selv virkelig afhængig af. Ja, hvorfor? Jamen, fordi i en travl hverdag, jeg har 3 små børn, der samtidig så er det rart at kan tage en genvej. Ja. Og man kan sige, at den her, den renser helt effektivt og mildt, uden at nedbryde den naturlige barriere. Okay. Så det er ikke noget med, at man føler sådan helt udtørret bagefter? Overhovedet ikke, og den tilfører fugt ved hjælp af ekstrakt fra sukkerroe. Ja. Så den har den der 3-1 med, den renser og er effektiv, og så tilfører fugt. Ja. Kan den tage øjenmakeup også? Ja, det kan den godt. Det bliver en af mine favoritter så også, fordi jeg har også 2 filurdrenge derhjemme, ikke? Og en gang imellem må det godt gå stærkt. Jeg elsker også at stå og smøre ind i alverdens forskellige rensprodukter. Men en gang imellem kan jeg altså også godt ty til det nemme. Men selvom det er nemt, må det jo også godt være effektivt og ordentligt. Så jeg er sikker på, at man ikke ødelægger huden ved at fyre et eller andet på. Ja. Nå, jamen, jeg synes, det er nogle spændende produkter. Nogle af dem kendte jeg jo, og jeg kan jo også se, at nogle af dem rent faktisk også er anmeldt inde på My Beauty Guide-appen. Så det er nogle produkter, i hvert fald vores brugere også kender en lille smule til. Men det er jo et længerevejende forhold, vi er på vej ud i, Amalie, og det er jeg jo sindssygt glad for, fordi både på baggrund af brugernes anmeldelser allerede i Beauty Pacific derinde i forvejen, så er det et produkt, de kender til og rater rigtig, rigtig flot derinde og skriver nogle flotte uddybende anmeldelser. Men det er jo også et brand, som jeg virkelig gerne vil fortælle endnu meget mere om. Og det kan man altså ikke bare én gang, fordi I har jo simpelthen et sortiment, der sparker, nu skal jeg ikke sige et grimt ord, men virkelig et interessant sortiment af effektive produkter, som jeg jo virkelig godt kunne tænke mig, at vi uddyber sammen over for vores brugere, faktisk i løbet af det næste år. Så vi inviterer jer helt ind i vores My Beauty Guide familie. Og hvis der er noget, jeg ved, at pigerne og mændene derinde, de rigtig godt kan lide, jamen så er det netop produkter, der virker. Altså, det er tydeligt at se, at når de virkelig har fundet et eller andet produkt, som de godt kan lide, og som de kan se, der er effektivt, jamen så skaber det en eller anden effekt derinde, vi kan se, du ved, så der er flere og flere, der er læst de her anmeldelser, og så bliver der bygget flere og flere anmeldelser på, ikke? Ja. Så jeg er meget, meget spændt på det her program, kan man sige, og ligesom vise over for My Beauty Guides brugere det her spændende sortiment, så man går i dybden med det over for dem, og invitere ind til forskellige testpaneler, fordi det har vi jo også arrangeret med nogle forskellige produkter og serier, som I har i jeres sortiment. Og det kan jeg faktisk næsten ikke vente med at gøre. Det bliver altså spændende. Ja, vi glæder os også utrolig meget. Vi glæder os rigtig meget til at dykke ned i den feedback, vi så får fra blandt andet de her testpaneler. Ja, præcis. Det er super spændende at høre. Ja, fordi som sagt, og det synes jeg jo også er sejt af jer, altså de er hudløst ærlige derinde, de siger nøjagtigt deres mening, og det giver jo også netop den her helt ærlige dialog mellem brand og brugerne imellem, ikke? Fordi I kan nemlig få rigtig meget ud af os og læse deres anmeldelser, fordi de gør meget ud af det i hvert fald. Bestemt. Det gør de. Ja, men Amalie, så vil jeg bare sige tusind tak, fordi du kom, og jeg glæder mig jo super meget til, at My Beauty Guides brugere skal komme endnu tættere på Beauty Pacific, som jeg jo kan se, de rater super godt derinde i forvejen, og vi har jo en masse planer i ærmet for at både at forkæle dem, men for også, at I netop kan høre deres mening om, hvad brugerne synes om jeres produkter. Tusind tak, fordi jeg måtte komme. Ja, velkommen.